er sukker usundt? Det er jo sådan en, altså, nu er vi jo sådan, der har været mange år med fedtforskrækkelse, nu er vi en tid med sukkerforskrækkelse, hvor der er en stor mistro for blandt kulhydrater, og specifikt de hurtige optagelige kulhydrater, som sukker, de hurtige sukkerarter. Og det interessante, det er, at det tyder faktisk ikke rigtigt på, at sukker er giftigt. Det største problem med sukker, det er, at det inviterer til et overindtag af kalorier. Og det er overindtaget af kalorier. Det er selve det at tvinge kroppen til at være i en situation i længere tid, hvor den skal fordele nogle kalorier, fordi den ikke kan nå at bruge dem. Det er det, der ser ud til at være den stressende faktor. Om du har et kalorieoverskud fra fedt eller sukker, ser det ud til at være fuldstændig underordnet. Men hvis der findes mange studier nu, hvor man har kontrolleret forholdet mellem makronæringsstofferne, mellem protein, kulhydrat og fedt, og hvor man har kontrolleret kalorietallet, altså såkaldte isokaloriske studier. Og når man gør det, så ser det faktisk ikke ud til, at det gør en forskel, om man får sin kulhydrater fra sukker, eller fra brød, eller rugbrød, eller sådan. Det ser det faktisk ikke ud til. Så sukkeret er ikke giftigt, men på grund af flere omstændigheder omkring, hvordan det virker, så inviterer det til overindtag. Og den største kilde, det er nok sodavand, fordi at i sodavand, der er en 10-11 gram sukker per 100 milliliter af drikken, og når det er drikkekalorier, så inviterer det til, at det stimulerer ikke vores mæthedssansning, så er det effektivt, og så kommer man ekstremt let til at komme energioverskud, når man indtager sodavand. Det er den ene ting, så det findes i nogle fødevarer, det kunne også godt være kager og slik, som man spiser i nogle sammenhæng, hvor man i virkeligheden ikke er sulten. Altså det er ligesom en dessert også, at desserter de ryger i den anden mave, eller når man går i biografen og har sin pose slik, altså det er jo ikke noget, man spiser, fordi man er sulten. Så der findes mere sukker i fødevarer, man indtager i en snacking-kontekst. Og snacking kan i hvert fald bidrage til, at man kommer energioverskud. Ikke for alle. Der er nogen, der godt kan finde ud af at regulere det, så man bare spiser noget mindre dagen efter. Det er altså ikke alle, der kan det. Så det er lækkert, det smager mere, og det findes i nogle fødevarer, hvor det, der inviterer til snacking. Og så er der også det med tilsat sukker, at når man tilsætter sukker til en fødevare, så resulterer det ofte i, at fødevaren den har et lavere mæthedsindeks. Så fødevaren som sådan giver mindre mæthed per grad af oplevet, eller den giver mindre mæthed per kalorie, man indtager fra den. Så det er de ting, der gør, at sukker i praksis kommer til at bidrage til overindtag. Men når man sammenligner kalorier for kalorier med andre fødevarer i sådan kontrollerede feedingstudier, så ser det ikke ud til at være mere usundt end andre kulhydratkilder. Eller mere usundt fedt for det, til at skulle.